Goddag, jeg hedder Jens Peter Hansen, og nu vil jeg vise dig, hvordan du effektivt kan udnytte Kronbladet på internettet. Du har fået en mail med et link, eller på anden vis er du kommet ind på den her side, nyeste nummer af Kronbladet. Her står der, klik på fullscreen-knappen for at se en stor udgave. Fullscreen-knappen finder du her i den sorte menubjælke. Vi prøver at klikke på den. Og så ser vi, at nu fylder bladet hele skærmbilledet. Klikker vi nok en gang ind på selve bladet et eller andet sted, så bliver den endnu større. Så kan vi begynde at bladre. Og der går vi over til kanten, hvor der ligger en pil. Og ved at klikke nogle gange på den, så bladrer vi hurtigt igennem. Skal vi den anden vej, går vi over til den anden kant og bladrer baglæns. Kan du nøjes med en lidt mindre størrelse, så klikker du igen, og så kan vi se, at nu bliver den lidt mindre. Men til gengæld så får du en oversigt hernede i bunden af de sider, at der ligger i bladet. Vi prøver at klikke på en af dem og kommer straks ind på en side her. Når du er færdig med at læse det, du skal læse, så finder du knappen ESC oppe i venstre hjørne på dit tastatur og klikker på den. Det gør jeg nu. Og kommer dermed tilbage til hjemmesiden Venstre i Randers. Her skal jeg lige gøres opmærksom på, at du kan finde tidligere numre af Kronbladet inde på hjemmesiden. Og jeg lige gør opmærksom på, at du kan faktisk talt uden at bruge hele skærmbilledet, kan du også bladre igennem her, hvis du lige vil orientere dig hurtigt. God fornøjelse.